Tryk på de knapper. Hvilke knapper vil du trykke på? Jamen, dem bag dig. Nå, ja, selvfølgelig. Hvor skal du hen? Jamen, jeg skal op til tryghed. Det skal jeg også. Så kan jeg føles. Ja. Hej, skat. Ja, fedt, tak. Det kan godt se. Jeg har givet dig et glas vand. Nej, hold da op. Du er godt nok tørstig. Altså, vi skulle have købt den anden fuge. Den kommer ikke til at holde. Hvad fanden snakker du om? Ja, jeg snakker ligesom om fugen. Du har købt den fucking forkerte fuge. Altså, hver gang jeg skider, så er jeg bange for, at fliserne i loftet, de ramler ned over mig. Altså. Ikke fordi det vil gøre så meget, hvis fliserne falder ned. De er jo så pissegrimme. Men det er jo bare min mening. Og lige pludselig, ud af ingenting, så rejser min kone sig op. Og i raseri, så løfter hun stolen op over hovedet og tager sigte. Efter mig, så kaster hun stolen op i luften, så den vivler rundt og lander med et ordentligt brag. Og laver et kæmpe hul i vores parketgulv. Han tager stolen, og så møjer han. Han møjer det to bagerste ind i vores fjernsyn, så hele skærmen smadrer. Jeg sidder på stolen, hun står bag ved mig, og så flår hun stolen væk. Så jeg lander sådan her og brækker mit hæleben. Han tager stolen, og så løfter han den højt op over hovedet, og tyrer den gennem rummet. Er nogen der dummer? Og så rammer den direkte ind i væggen. Lige pludselig. Han har ikke sagt noget en halv time. Så rejser han sig op og skubber stolen bagud, så den skøjter lige ind i vores vitrineskab af glas. Hun rejser sig op, Og med bare tager hun til. og så losser hun til stolen, så den flyver gennem luften og lander. Og så har hun brækket foden. Så tager hun lige stolen igen, og losser til den, så den flyver gennem luften og igennem vinduet.
Så sprosser og glas, de splindres i tusinder af stykker. Han tager stolen og presser den hårdt ned, og så ruer han den hen ad gulvet. Mens han råber. Hvem er han? Hvem er han? Hvem er han? Og der har vi 2 dybe striber i vores knivhævlede kul. Hun tager stolen, og for hver gang hun siger noget, så tager hun den op i luften og hamrer den ned i gulvet, så alle 4 ben står ud til siden. Sådan her. Så tager hun stolen igen og stiller den pænt hen ved spisebordet og siger: Du skal krafteddermame med et kast med mine stolmarker. Ja, der var ingen tvivl om, at vi begge to gerne ville have haft det her til at fungere. Ingen tvivl. Vi ønskede virkelig det her forhold. Det gjorde vi virkelig. Virkelig. Vi arbejdede med det. Knoklede for det. Vi prøvede alt simpelthen. Hvis vi havde kunnet, så havde vi også gjort det. Det er da klart, men det er bare som om. Ej, vi grinede aldrig rigtigt. Til sidst kunne vi ikke snakke sammen. Vi kunne ikke engang skændes. Ej, det kunne vi da ikke. Ej, vi kunne ikke skændes. Og lad være med at opføre så mærkeligt, når vi har gæster. Jeg vil godt slå en ting fast. Jeg er fuldstændig normal. Der er ikke noget mærkeligt for mig. Altså, normal opvækst, normal forældre, normal antal brænder, normal hashrygning, gjort de normale grænsesøgende ting. Altså, hvis man gerne vil blive ligesom mig, så kan man nemt blive det. Altså, normaliteten cirkulerer rundt i kroppen på mig. Min blodtype er den normalste. Den er den, som de fleste andre har. Altså, normalt jeg ikke engang kan huske, hvad den hedder. Jeg har ingen skjult tilbøjeligheder. Du skal ikke rundt om natten, eller gøre mærkelige ting, og forsvinder, eller gemmer mig. Nej, mig. Det er sådan en, man kan regne med, ikke? Altså, jeg griner også normalt. Også af sjove vittigheder. Jeg griner ikke sådan... eller sådan... Nej, altså jeg griner sådan helt normalt. Sådan... det er sådan, jeg griner, ikke? Jeg er sådan en, der kan gå normalt ind ad en dør, og så gå normalt ud af den igen. Altså, what you see is what you get. Og jo, vi kan godt skændes. Det er jo faktisk ret normalt at skændes i et forhold. Det er det der problemet. At vi ikke kunne skændes. Altså, vi kan da godt skændes. Du kunne ikke skændes. Det kunne jeg. Det kunne du ikke. Jeg kunne skændes. Du kunne ikke skændes. Vi har sgu da skændtes, så gardinen de blaffer. Det har vi sgu da ikke. Jeg vidste aldrig, hvad jeg havde dig. Du gik bare rundt helt indelukket som en anden Knud Hamsun. Altså, undskyld, jeg kan simpelthen ikke følge med nu. Du sidder og vrøvler, gør du? Jeg sidder ikke fucking ned, din idiot. Hør her. Vi kunne ikke skændes, og sådan er det. Jeg har stadig ud med jer. Ud! Kom nu, ud! Jeg vil have din fuge. Jeg vil mærke din fuge. Giv mig din fuge. Ja, giv mig din fuge. Giv mig din fuge. Giv mig det. Endelig. Der står min fuge.
Jeg har utroligt mange tørklæder. Jeg har et i lilla, og et i rødt, og et med stjerner, hvide stjerner. Jeg har et i leopard med falsk silke, som jeg har fået af ham. Men jeg har også et sort tykt tørklæde, som jeg binder stramt rundt om min hals. Og så har jeg også går og strikker på et for tiden. Et helvedes langt tørklæde i alle hans farver. Men også i alle mine farver. Altså, der er det grønt, det er lyserødt, det er rødt, det er blåt, det er gult, det er grønt, det er sort. Og det er sort, og det er sort. Men så har jeg også et lidt forårstørklæde i dæmpede farver. Det er ikke varmt, nej. Men jeg har ikke købt det, før det skulle være varmt. Jeg har købt det for at have det godt om halsen. For man skulle have det lidt godt med halsen. Om halsen. For halsen er udsat. For det er jo halsen, der ligger under sofabordet. Det er jo halsen, der ligger under sofabordet og skriger. Det er jo mig og halsen, der ligger under sofabordet og skriger hans navn og råber. Jeg savner ham. Jeg vil se ham. Jeg savner ham. Jeg vil se ham. Prøv at se den. De siger ikke noget til hinanden, men de elsker hinanden. Det er i virkeligheden ret smukt. Nå. Men det er jo også bare mig. Skal vi gå tilbage til elevatoren? Jeg skal bare ned i æghalsen.
Det er mørkt. Og du skriger mig ind i ansigtet. Og jeg hører ikke, hvad du siger. Kun hvordan du siger det. Jeg fik ikke sagt så meget. Jeg prøvede, det gjorde jeg, men du ville ikke... Du lod mig ikke... Vi har aldrig været på samme side. Det var derfor, jeg stod alene, forpustet, med våde, kolde fødder den nat. Du sagde til mig, at vi ikke kunne skændes, og du havde ret. Du lod mig aldrig skændes. Jeg tænker på, når jeg kigger ud af vinduet om søndagen, hvor alle de mennesker, der går og holder i hånd, om de også tænker på sveden, der drypper fra deres håndflader, og tanken om det føles rigtigt. Jeg prøver at svare tilbage i dit sprog, men har du prøvet at tale mit? Har du prøvet at sidde med ridser i gulvet, og kradsmærker i ryggen, og væggene på toilettet, der smuldrer? Måske er det, fordi jeg savner dig. Det er jo ikke noget, vi ikke har prøvet før. Og mine øjne skal nok tørre, ikke? Og min mund skal nok vente på dig. Og man kan jo altid fikse det, der er gået i stykker. Og jeg kan bare dække ridserne i ryggen til. Og jeg kan rive min struppe ud af halsen, så du kan skrige af mig i stilhed. Jeg har altid godt kunne lide farven sort. Den mindede mig om dig, fordi du gav mig den. Fordi den var så ubemærket bag din store palette af regnbuens farver. En fuge er et mellemrum mellem mursten eller andre bygningskomponenter. Mellemrummet fungerer som en samling, der holder sammen på eller sund afstand imellem sammenstødende elementer. Når du påfører fugen, så skal du gøre det med stor omhu og sørge for, at alle revner og sprækker bliver fyldt med den, så det kan være nyttigt at tage sin tid. Prøv at se. Der er en traktor. Den lyder nok sådan... Og så er der den her. Den minder faktisk lidt om min derhjemme. Den lyder mere sådan...
Sådan en gammel en, man skal trække op. Når du påfører fuglen, så vil der altid være et tyndt hvidligt lag af fugemassen tilbage på fliserne. Der skal man huske at tørre dette lag for sætte af med en klud dagen efter. Så det kræver et vist håndlag, ellers skal det begynde at knage fuglen. Men det er vel ikke rigtig fuglen, det handler om, vel? Ha ha ha.